i hele processen har vi selvfølgelig talt meget om vores egne indre stemmer og hvordan de fungerer. Altså lige nu har vi jo ikke fundet stemmen, som skal være inde i publikums hoved eller øre. Så jeg går selv og lytter rigtig, rigtig meget til, hvordan min egen indre stemme lyder. Og jeg har faktisk ikke rigtig fundet ud af det endnu. Min indre stemme, tror jeg, er meget repræsentativ for folks indre stemme. Hvis jeg er sammen med nogle mennesker, hvor jeg føler mig tryg, så er den ikke så dominerende, så lægger jeg ikke så meget mærke til den. Men jeg tror egentlig ret ofte, at vores indre stemme ikke er til stede. Hvad er det, vi siger til os selv, når vi sidder i et selskab og måske føler os lidt udenfor, eller ikke lige helt kan koncentrere os om den samtale, vi er en del af, hvor den indre stemme i virkeligheden tager fuldstændig over. Og så tror jeg faktisk oftest, det er, når man gør noget, som ikke var okay, at den der indre stemme, den går ind.